jeg kan godt se, at de kan komme i den detaljegrad, jeg drømmer om. Men umiddelbart, så synes jeg, at det blev for ukonkret, for hurtigt i forhold til den reaktion, der kom fra politikerne. Sådan lidt en følelse af, at der var kø ved makulatoren, da den kom. Hvor vi jo egentlig har gået og håbet på noget retningsanvisende. Altså noget, der giver os muligheden for at tage skridtet videre. Vi står jo i akutkæden og håber på noget sektoragilitet. Om den sektoragilitet så er opløsning af sektorgrænserne, altså forstået som, at vi kommer i samme firma som for eksempel plejehjemmene, eller om det gør samarbejdet mellem plejehjem og almen praksis er også nemmere. Det er måske ikke så vigtigt, men jeg synes, der manglede en eller anden form for startskud. Det var ligesom, nu er vi alle sammen klædt på til fest, så spillede bandet ikke rigtigt alligevel.